Lær sprog med humor på Smartbukser TV. Da jeg var baby, så jeg verden på en helt anden måde. Dengangen var alt enormt og skræmmende. Sofaen var et fjeld, tæppe var et farligt ørkenland, og hunden var en hårde kæmpe, som stadig snuste på fingrene mine. Dagen min var nøje planlagt. Våkne, skrik. Mat, skrik. Bleje, mere skriking. Det var min type humor. Jeg forstod lidt, men jeg vidste tidligt, hvordan man manipulerer folk. Es var klønkær, et dramatisk pæs, ja. Det kom allerede nogen løbende med varm mat til mig. Jeg var liksom en liten diktator, uden personnummer. Også bevægelserne mine var imponerende, vel imponerende kaotisk. Jeg klarede at skabe panik i hele rummet bare ved at rulle mig sagte til siden. Alle troede jeg kom til at falde. Jeg ville bare tjekke om venstrefoten min virkelig tilhører mig. Mit favoritøjeblik var da jeg badet. Jeg satt som en fornøjet valros i badekarret. Jeg plaskede som en prof. Jeg var stolt over, at jeg klarede at kaste vand på mig selv. Det var sport på OL-niveau for mig. Verden var et eneste stort mysterium for mig dengangen. Hvorfor løber folk bort, når jeg fiser højt i blejen? Hvorfor får hunden lov til at være på tæppet, men ikke jeg? Hvorfor skriger voksne tilbage, når jeg skriger? I dag er jeg ældre, men mye er fortsat det samme. Nogle gange føler jeg mig fortsat som den babyen, jeg var dengangen. Jeg ser verden på en anden måde, og når alt bliver for mye, bare går jeg og lakker mig. Det funkede dengangen, og det fungerer fortsat i dag. Fra Smartbukser TV vil du lære fremmede sprog. Der er du på ret sted. Den samme videoen findes også på dit målsprog. Tag en tit på en af mine morsomme kanaler.